Jeg har i flere år beskæftiget mig med den såkaldte fine del af den danske litteratur. Det er den, der ikke nødvendigvis bliver læst af særlig mange mennesker, men som har en usædvanlig stor kvalitet. Når jeg nogle gange er blevet ringet op af journalister for at sige noget om ny populær litteratur, for eksempel Stieg Larssons kriminalromaner, så har jeg været noget blank. Det er ikke en litteratur, som jeg har beskæftiget mig særlig meget med, og jeg har ikke engang kunne henvise til nogle kolleger, som vidste, fordi der er ikke ret mange danske forskere, der har forsket inden for det område. Og efterhånden, som det her det er nu sket nogle gange, så er jeg blevet mere og mere irriteret over, at der faktisk er så stor en del af den danske litteratur, måske 90%, som jeg faktisk ikke ved noget om. Og det har ansporet mig til at gå i gang med at se på den her litteratur, se på, hvad får folk ud af at læse den, hvad er det for en slags litteratur, og hvad er det for en litteraturhistorie, den slags litteratur kan give anledning til at fortælle. Det er det, der er mit forskningsprojekt. Når man går i gang med sådan et emne som bestseller, så er noget af det første, man gør, det er at undersøge, hvad der er skrevet om emnet på forhånd. Det har jeg så også gjort, og jeg har fundet ud af, at der er skrevet en del om det på engelsk og amerikansk, men ikke særlig meget om det på dansk. Danske forskere har jeg ikke været særlig optaget af populærlitteraturen. Faktisk er der en fordom om denne litteratur, som siger, at hvis noget sælger godt, så kan det ikke rigtig være kvalitet, når det kommer til stykket. Det har afholdt mange fra at gå i gang med det her. Men jeg mener nu, at kvalitet og kvantitet faktisk godt kan arbejde sammen eller gå sammen. I engelsk og amerikansk forskning har man undersøgt, hvad der er blevet læst og hvad der er blevet købt i løbet af det 20. århundrede. Man har sat litteraturen ind i en historisk sammenhæng, hvor man ser, hvad for en litteratur, der er blevet læst til en bestemt tid. Det har inspireret mig til at undersøge den danske litteratur, den bestsellerlitteraturen i de sidste 25 år, for at se, hvad der sker med den litteratur. Hvad er det for en slags litteratur, der bliver købt? Og hvad fortæller den her litteratur os om det samfund og den kultur, som den er blevet læst og blevet til i? Man kan lidt sloganagtigt sige, at vis mig, hvad du læser og hvad du har læst, så skal jeg fortælle dig, hvem du er. Når jeg har fortalt venner og kolleger, at jeg vil studere bestsellerne, så er et af de første spørgsmål, jeg er blevet stillet, det er, hvad er så en bestseller? Underforstået, at jeg skulle kunne udpege sådan en på forhånd. Og det kan jeg selvfølgelig ikke. Det kan ikke engang garvede forlagsfolk gøre. Der går mange historier i branchen om, hvordan forlagsfolk har kvejet sig og ikke har ville tage bøger, der senere har vist sig at være blevet bestseller. Et af de mest forfærdelige eller sjove eksempler, det er Gyldendal afslog at tage Da Vinci-mysteriet. Det har man nok ærget sig en del over siden. Men er der noget, der er let i den her branche her, så er det at være bagklog. Så det er sådan set det, jeg skal være i mit forskningsprojekt. Det er at se på, hvad der er blevet bestseller, og ikke, hvad der vil blive bestseller. Det kan jeg ikke svare på. Vil man danse et indtryk af, hvilke bøger, der er solgt gennem tiden, så er bestsellerlisterne en af måderne at gøre det på. Man må tilbage i arkiverne og finde de gamle bestsellerlister frem. Man kunne også prøve at gå til forlagene, men de er ikke særlig interesseret i at udbasonere deres salgstal, og en del forlag, som er ældre, er også nedlagt og pakket sammen, og det kan man slet ikke komme i kontakt med. Så bestsellerlisterne er en vej. Der er bare det ved bestsellerlisterne, at de er behæftet med store fejl. En af historierne går på, at Bjarne Reuter engang udgav en roman, som kom på
listen, før den var udgivet. Og der er også andre misvisninger. Forlagene eller boghandlerne kan promovere nogle bestemte bøger og have kampagner osv., og det afspejler sig på bestsellerlisterne. Så der er særlige forhold, der kan gøre sig gældende. Alligevel kan man godt bruge bestsellerlisterne som et fingerpeg om, hvad der er blevet solgt gennem tid. Det, man ikke kan vide noget om, det er, hvor mange der er solgt. Det meddeler bestsellerlisterne ikke noget om. De meddeler kun om, hvad for nogen, der har solgt bedst. Men hvis vi skal se på en dansk bestsellerliste og en dansk bestseller, så er vi i omegnen af 10.000-15.000 eksemplarer. Så begynder vi at snakke om en bestseller. Den kan selvfølgelig også sælge mange flere eksemplarer. Går vi derimod til store lande som USA, så skal vi altså op i 500.000 eksemplarer af en bog, før vi sådan for alvor kan tale om en bestseller. Så der er store nationale udsving, som man må tage hensyn til, når man arbejder med det her. Ser vi nu på de her bestsellerlister og lægger dem ved siden af hinanden, så tegner der sig flere forskellige mønstre. Et af de mest slående er selvfølgelig, at der er en liste for skønlitteratur, og der er en liste for faglitteratur. Faglitteraturen er meget ofte historiske bøger og biografier og de såkaldte selvhjælpsbøger. Det kan være alt lige fra forbedre din økonomi til at blive slank til hvordan får jeg et bedre spirituelt liv. Ser vi på skønlitteraturen, så er der også visse genrer der, som bliver ved med at gå igen. Der er krimien, som er ekstremt populær lige nu, men altså har ligget på bestsellerlisterne, så at sige altid. Der er kærlighedsromanen, og der er slægts- og familieromanen, som er meget populære. Så er der den historisk-biografiske roman, som man også finder gang på gang. Mange bestsellere er skabelonromaner. De er lavet og skrevet over den samme list. Det er romaner, som er meget lange. Det er romaner, som kommer i serier. Det er romaner, som er skrevet af den samme forfatter. I løbet af de sidste år har man kunne se bøger af Stieg Larsson, som har været ekstremt populære. Så kommer der tre med Lisbeth Salander og Michael Blomqvist, som folk hænger på. Og vi har set Harry Potter, som har været en serie på 7 bøger, som har haft en ekstrem popularitet. Folk vil have mere og mere af det samme. De vil kunne leve sig ind i bøgerne og være der i rigtig lang tid. Det er noget af det, der karakteriserer en bestseller. Det er karakteristisk for bestselleren, at den giver spænding, den giver fascination, og at der er personer og miljøer, man kan identificere sig med. En anden karakteristisk ting er, at den svinger mellem det, man kan sige og kalde det genkendelige og variationen. Det vil sige, at den skal både give læseren en oplevelse af, at det her er et univers, som man kender til og føler sig tryg i, men den skal på den anden side også indeholde en variation, sådan så det ikke bliver for kedeligt. Så den står hele tiden og balancerer i det felt mellem det genkendelige og det varierede. Går man ind i et supermarked, som sælger bøger, eller går man ind i en boghandler, så er noget af det første, man får øje på, det er kogebøgerne. Dem er der helt fantastisk mange af. Her i foråret har man kunnet på bestsellerlisterne se bøger som Spis maven flad, Sådan gør du. Og en anden en, man kunne nævne, er Fedtfattig mad. En britisk bestsellerforsker, der hedder John Sutherland, fortæller i sin bog om de britiske bestsellerlister, at en fransk kogebog kom på listen umiddelbart efter 2. verdenskrig. Det kan undre en hel del, fordi de ingredienser, man skulle bruge til at lave de retter, dem kunne man simpelthen ikke få i Storbritannien på det tidspunkt på grund af vareknaphed. Så må man jo gå en anden vej og sige, hvad søren handler det her så om? Ja, det handler om, at folk de
drømmer og fantaserer med kogebøgerne nok så meget, som de bruger dem til at lave mad med. Så det en sådan kogebog fortæller om også, det er, at den, der køber den og har den, viser sin klasse og sine klassedrømme om en sådan bog, eller med en sådan bog. Går vi tilbage i de danske lister, så kan man se, at i 60'erne, der var man interesseret i mikro-makromad. Går vi længere op og kommer ind i 80'erne og 90'erne, så kan man se, at folk har været i Thailand, fordi de kommer hjem og vil have thailandsk mad. Og går vi op i 00'erne her, så kan vi se, at indvandrerfamiliernes madvaner begynder at indvirke på bestsellerlisterne, fordi vi får bøger med karriretter, der så står ved siden af en anden trend, nemlig at vi skal være slanke og vi skal holde os i god form, og det smitter af på den slags mad, som vi skal spise ifølge kogebøgerne. Her i boghandlen står også Morten Ramslands Sumobrødre. Det er hans opfølger til den store succes Hundehovedet, som han lavede for nogle år siden. Sumobrødre er blevet markedsført meget aggressivt. Den har både været annonceret i aviser og på internettet, og den har sågar også været med tv-reklamer. Så den har fået det helt store udtræk i mediemaskineriet. Det gør der jo ikke nogen bestseller, at den gør det. Folk skal også gide læse den. Det er en romanbiografi, som lægger sig op af en trend i tiden. Man vil simpelthen gerne læse autentiske historier, selvom det så kan siges at være en anelse ironisk, fordi det er jo altså en romanbiografi, som altså har det fiktive i sig også. Den selvbiografiske trend har man kunne se især her inden for de sidste 10 år. Lige nu ligger Jane Aamund på listen med sine erindringer. Men ellers så kan man sige, at enhver med kendiseffekt har fået skrevet sin selvbiografi, eller har selv skrevet den. Folk er enormt optaget af andre folks liv, af de individuelle historier, som selvbiografierne kan give. Man kan sige, at der er gået se og høre i litteraturen, og at litteraturens sådan særlige måde at være på i forhold til ugeblade eller søndagsaviser er blevet udvisket. Bøger og bestsellere i særdeleshed er noget, vi bruger og bliver hurtigt færdige med. En trend på bestsellerlisterne i de sidste år har været krimier og thrillere, som er kommet i en lind strøm og har afløst hinanden. Man kan her tale om litteraturens fast food, selvom der selvfølgelig er forskel på, hvad det er for nogle bøger, vi snakker om. Man kan også, hvis man ser på krimierne, se en slags kulturhistorie. For noget af det, der er sket med krimien i de sidste år, er, at der er kommet flere og flere kvindelige forfattere, og at man finder kvindelige hovedpersoner i deres bøger. Det betyder, at man har bevæget sig væk fra et meget maskulint univers, som man kender tilbage fra Raymond Chandler, og har bevæget sig ind i et kvindeligt univers, hvor man hører om børnepasning og børnehave og parforholds problemer, som bliver endevendt i en snak. Nogle af de store er for eksempel Elisabeth Egholm herhjemmefra, som har markeret sig ganske stærkt inden for det her felt. Det viser altså, hvordan kvinderne har fået nye roller i samfundet, at de har taget positioner, som mændene ellers har siddet på. Hvis vi går længere tilbage i historien og i bestsellernes historie tilbage til 1980'erne, så finder man i særdeleshed en kvindelig trend. Der var simpelthen kvindekamp, der optrådte på bestsellerlisterne. Der var kvindelige forfatter som Marion France og Marie Cardinale, som optog listerne sammen med danske forfattere som Susanne Brøgger og Kirsten Thorup. Alle sammen stod i kø for at komme ind, og det bunede med den slags forfattere, som folk læste dengang, og blev bevidst om deres eget liv og deres egne tanker og drømme. Så godt nok var det bestsellere, men det var i særdeleshed bestsellere, som var med til at præge folks bevidsthed.
Altså de særlige kvindebøger, som man fandt i 80'erne, er måske ikke så massivt til stede i dag. Men man kan da finde bøger som Nynnes dagbog her, nummer 4, som handler om kvindelige problemstillinger. Den lægger sig i halen på Helen Fieldings Bridget Jones dagbog, og jeg så at sige en dansk variant af den her bog, som er blevet et kæmpe hit på verdensplan. Det, som den historie fortæller om, er, at vi både har internationale tendenser at finde på de danske bestsellerlister, men vi finder også nogle bøger, som kun findes på de danske bestsellerlister, som har en særlig appel til danske læsere. Det kan for eksempel være Nynnes dagbog, eller det kan være nationale digter som Benny Andersen og Johannes Møllehave, som vi kun finder på de danske bestsellerlister. Det interessante bliver her at sammenligne, hvad sker der på de engelske, tyske og amerikanske bestsellerlister, hvad sker der på de danske, og hvad er det så for nogle tendenser, vi kan se, som er fælles, og hvad for nogle er særligt nationale. En af de genrer, som er meget, meget populære, og som genfinder igen og igen på bestsellerlisterne, det er den historisk-biografiske roman. Lige nu finder man Maria Helleberg på listen, og der har man fundet hende ofte ved siden af Helle Stangerup for eksempel. De skriver gerne om en historisk begivenhed eller en historisk episode i Danmarks historie, og vi hører historien gennem en kvindelig hovedperson, gerne autentisk. Det man skal bide mærke i her er, at det er Danmarks historie, vi får noget at vide om, den er ekstremt populær. Det er historier fra Christian den 4.'s tid, eller slaget ved Dybbøl, eller den helt uopslidelige historie om den danske besættelse. Det andet, vi skal bide mærke i, er, at den her slags bøger giver rum for identifikation. Vi ser historien igennem et enkelt individ, og meget gerne en kvinde, som kan appellere til det store kvindelige læsende publikum. Mine undersøgelser af bestsellerne og deres kulturhistorie er først lige begyndt. Jeg har lavet den første research til et større forskningsprojekt, som jeg nu skal i gang med. Det, der så kommer til at ske, det er, at jeg undervejs udgiver forskellige, skal vi sige, delresultater af det, jeg har lavet undervejs. Jeg har allerede udgivet en første artikel i tidsskriftet Kritik, som handler om sådan projektet i sin store bredde. Så vil der komme delresultater for eksempel om slægtsromanen og familieromanen, som fylder godt i billedet, og der vil komme en artikel måske om kriminalromanen. Så er der også ved at ske noget ude i litteraturmiljøerne, så vidt jeg kan fornemme. Der er ved at være en større interesse for litteratursociologiske emner, og det er lige præcis det, som jeg også sidder med her. Altså, at man begynder at være interesseret i stofområder, som angår masselitteraturen, som angår det brede publikums smag og præferencer, når de skal vælge et stykke litteratur. Og den slags ting, det vil gøre, at vi kommer til at vide mere om bestsellerne og deres læsere i fremtiden.